Vi har testet selve undervognen, som er Piranha 5, og vi har testet motorsystemet, som er Kadoom. Nu har vi sat de to systemer sammen, og nu har vi brugt nu 2 måneder på at få en masse erfaringer med det, og nu går vi så i gang med de sluttestene, hvor den skyder skarpt. Det her, det er jo en helvedesmaskine, tror jeg, vi godt kan kalde den. Den har alt det, man vil forlange af et nyt operativt system. Den har den superb undervogn, et superb skyldsystem, og de to kombineret sammen, så bliver det perfekt. Så det bliver rigtig spændende at komme til at køre i den operative ramme med den her, det vil sige ud og køre sammen med kamptropperne og levere ildstøtte. Noget vi godt kan lide, det er, at vi kan tage noget af det hårde arbejde af soldaterne. Derfor har den et semi-automatisk ladesystem. Så håber vi jo på, at vi i større grad kan lave noget virkelig skydning uden indskydning. Ud aflevere forsvindende fra slagmarken.